Velkommen til. Velkommen til vores quizshow. Ja, og velkommen her til Holsted Mega Quiz. Som I ved, plejer vi at holde til i Holsted Messecenter. Men da det for tiden er næsten stopfyldt med måger, er vi i stedet flyttet hjem til en, der hedder Flemming, hvor vi nu sidder ude i køkkenet. Skal vi lige sige tak til Flemming? Jeps. Som altid er vi sponsoreret af kommunekemi, og de har sendt os en pose med et eller andet i, som de synes, at i dagens vinder skal have. Derudover er der selvfølgelig masser af BKI-kaffe, og derudover, som en særpræmie, en død alligator med lynlås og tilslutning til hovedtelefon. Skal vi lige give gaven en hånd? Ja. Så må det være tid til at introducere dagens store hjerner. De er det til fælles, at de alle sammen hedder Bjarne, og at de danser folkelands i Holsted 1. division. Derover har de også det til fælles, at de alle tre har været korsfæstet af Holsted Husmoderforening. Skal vi lige give dem en hånd for det? Ja. Før vi går i gang, så må jeg jo lige spørge jer. Er I helt fortrolige med reglerne? Nej, egentlig ikke. Flemming ringede og sagde, at han havde noget konfekt, og at vi skulle tage og komme over. Han sagde ikke noget om alt det her. Okay, så må jeg forklare også for lytterne derhjemme. I får en kategori og 5 spørgsmål, og svarer I korrekt, så har I vundet. Og svarer I forkert, så sender vi jer til Finland, hvor I vil blive begravet sammen med noget radioaktivt affald. Og til lytterne kan jeg sige, at hvis vores deltagere her i studiet ikke kan svare, og I kan, så kan I ringe ind til os, så sender vi en mand ud og slår jer ihjel. Okay, Bjarne, du er på først. Temaet er, min kusine Mari. Hvor blev hun født? Holsted Hospital. Nej, svaret er Holsted Rundkørsel. Hvilket år sagde hun fast i siloen? Ha! 1975. Nej, 1976. Til 82. Hvilken plads fik Mary i VM i kropsåbninger i 1991, og fra hvilket land? Hun blev nummer 7 for Tjekkoslovakiet. Det er korrekt. Hvor mange vandmænd fik Mary stablet oven på hinanden på vores familieudflugt til Vejers i 1990? Ja. 60. Hvad laver Maru lige nu? Hun er socialrådgiver. Nej, hun er ved at tømme sin papirkurv. Bjarne fik 1 point. Lad os lige lade være med at give ham bifald. Okay, så er det Bjarne. Hej Bjarne. Hej. Temaet for dine spørgsmål er fritid, og vi er i gang. Hvad er sjovest? Håndbold, fodbold eller rundbold? Fodbold. Nej, håndbold. Hvis Superman og Supermule mødte hinanden, hvem ville så vinde? Supermule. Korrekt. Hvor mange meloner ville der kunne ligge i Old Boys klubhus nede ved B113? 1000. Nej, svaret er 1 million, hvis man lukker luften ud af den først. 1, 2, 4, 10. Hvem er det, vi godt kan lide? Erik. Nej, Ole. Har du nogensinde fået en mavepumper af Niller? Nej. Nå, tillykke Bjarne, du fik 2 point, men for at irritere dig mest muligt, vil vi dividere det med 8, så du har 0,25. Intet bifald til dig. Så er det Bjarne. Temaet er ting, man kan puste luft i. Nævn mindst 25 ting, man kan puste luft i. Kager. Kirker. Mor. Stankelben. Onkel Viggo. Kager. Nej. Ja, pizzabrød. Briller. Papagøjer. Smør. Nej, desværre, smør kan vi ikke acceptere. Hvor mange var det? Det er ikke nok. Du har 5 sekunder endnu. Bjørn Laudrup. Rema 1000. Indkøbsvogn. Udsættelseshylder. Bramsje. Romaskine. Nordisk Fællesråd. Ja, tiden er gået. Du mangler endnu 4 spørgsmål, men jeg tror, vi nøjes med simpelthen bare at mure i beton. Det er vel i orden? Ja, det er fint. Okay, med disse ord vil vi afslutte her fra Flemmings Hus. Nu tager vi navneforandring og flygter over grænsen, men vi er tilbage i marts 2024 med en række nye udsendelser. Farewell.